Velkommen til kære lytter og seere, alt afhængig, om man ser med på YouTube eller om man følger med på vores øh, andre podcast tjenester. I dag fortsætter vi med den liberale Danmarks historie, den undervisning du ikke har fået i skolen øh, kalder vi det sådan lidt øh, populært her. Øhm, og i dag så skal det handle om en fortælling, jeg tror alle danskere kender, øhm, nemlig det, at vi har høj tillid og lav korruption. Vi ja, mange kender det til, at vi vi er findet i toppen af de her internationale målinger. Et både når det der hedder World Value Survey og Transparency International, når man altså kigger på, hvor rangerer landene i forhold til, hvor meget de stoler på hinanden. Så er der også noget med sovende babyer udenfor, og vejsiddeboder, der sælger kartofler og jordbær, og så noget med uløste fordør og biler i provinsbyerne osv. Men der er jo en masse interessante spørgsmål ligesom i til den her tillidskultur, vi har opbygget. Hvor stammer den fra, og hvordan har vi fået den, og hvordan ser det ud globalt? Og det udforsker vi i dag. Det gør vi sammen med dig, Christian Bjørnskov. Velkommen til. Tak. Øhm, og lige inden vi går i gang, vil du så hurtigt uh, introducere dig selv. Ja, jeg hedder Christian Bjørnskov. Jeg er professor i nationalekonomi på Aarhus Universitet. Jeg er også affiliat forsker ved Instituttet for Næringslivsforskning i Stockholm, og jeg har brugt både i min phd afhandling for efterhånden mange år siden, men og også bagefter relativt lang tid på at, at forske lige præcis de her tillidsforhold internationalt. Og da jeg skulle finde en gæst til det her emne, så blev Christian præsenteret til mig som Danmarks førende ekspert i tillid. Så, så vi har fået en helt rette mand i studiet. Men jeg ved, at du altså i din rolle som forsker, så vil du også sige, at vi ved faktisk forbausende lidt om tillid. Vi ved i hvert fald forbausende lidt om, hvor det kommer fra. Vi har... Siden midt-90'erne, så jeg meget mere ud af, hvad, hvad for nogle konsekvenser tillid har, både for det enkelte menneske, men også for samfundet. Øhm, en af de ting, vi har fundet ud af, det er, at tilliden i de fleste samfund er meget stabil. I hvert fald den sociale tillid. Det er den tillid, vi har til andre mennesker, altså manden på gaden. Øhm, og, og derfor det, er det faktisk svært at se, hvor den kommer fra, og hvad det er, der gør, at nogle samfund bliver mere eller mindre tillidsfulde. Det, det ved vi stadigvæk ikke frygtelig meget om. Hvis man så kigger på nogle af de her lister af nogen før, og ja. kigger på, hvilke lande er det, vi finder i toppen, og hvilke lande er det, vi finder i bunden, kan, kan man sige noget generelt om, om det? Ja, man kan sige noget om, om toppen, øh, for det er simpelthen det er de, det er de nordiske lande. Øh, Danmark, Norge og Finland har et på omkring 70 procent. Vi, vi måler det ved simpelthen at spørge folk, generelt tror du, man kan stole på andre mennesker, eller skal man være forsigtig? Og Danmark, Norge og Finland, der er er det lige omkring 70 procent der siger at ja man kan stole på andre mennesker det er lidt lavere i øh, Sverige og Island øhm, og de, de andre steder i verden der så nærmer sig os, det er for eksempel Holland det er nogle dele af det nordlige Belgien og så er det nogle enkelte steder i USA øh, bunden bunden kan man også sige noget meget klart om det er øh, fattige lande som med meget store korruptionsproblemer Brasilien Trinidad Rwanda, Filippinerne. Mm. Og nu øh, nævner du jo en masse skandinaviske lande, og dernæst efter ja. nogle europæiske lande. Så er der jo en nærliggende forklaring, som jeg ved, at der er rigtig mange, der øh, agiterer for og mener, øh, at, at, at det er sådan, det hænger sammen. Det er nemlig, at det må være noget med vores økonomiske omfordeling. Det er vores velfærdsstat, der har skabt tilliden. Jeg ved, at du ikke helt ser det sådan. Vil du prøve at forklare, hvorfor? Ja, altså der, der er en klar sammenhæng. De store velfærdsstater er også stort set alle sammen højtillidslande. Øhm, New Zealand var jo en stor velfærdsstat engang. Øh, men vi har et hørende et problem der. Mm -hmm. øh, er det velfærdsstaten, der skaber tilliden, eller er tilliden et, en nødvendig forudsætning for at have en velfærdsstat? Og langt det meste forskning ender på nummer to, det er, at man kan ikke have en stor velfærdsstat, uden at have en høj grad af tillid. Altså uden at have en befolkning, der er villig til at omfordele relativt meget af deres indkomst til folk, de ikke kender, er villige til at stole på, at staten gør det rigtigt, øh, og at, er villige til at lade være med at snyde sig vej til, til velfærdsgevinster, når, når, når de har mulighed for det. Altså, de steder, hvor man har forsøgt at lave sådan en velfærdsstatsagtige ting, men uden den her tillidskultur, der er det blevet uhyreligt dyrt. Det er for eksempel Grækenland. Nu nævner du selv øh, hønnen og, og ja. problematikken, og der er jo nogle forskellige studier, jeg ved, at øh, du enten selv har lavet eller, ja. eller eller kender til, som i hvert fald indikerer, hvorfor at man kan ja. i højere grad kan sige, at tillid er noget, der ligger forud for velfærdsstaten. Øh, du, der er det, blandt andet det studie, hvor man kigger på udenlandsdanskere ja. øh, i for eksempel USA. Ja. Hvad, hvad viser de? Altså, der, øh, det, man kan gøre, der, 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 er, to måder at gøre det på. Den første det er at kigge på tredje generations indvandrere. Så der findes øh, en del af en sådan almindelig amerikansk spørgsmålundersøgelse, øh, der specifikt dækker tredje generations indvandrere, hvor man ved, hvor deres bedsteforældre kom fra. Og langt de fleste af de her bedsteforældre udvandrede i 30'erne og 40'erne fra Europa. Øh, og der kan man se, at de mest tillidsfulde tredje generations indvandrere, i USA i dag, er dem med nordiske bedsteforældre. Altså man kan tydeligt se, at i dem at den her tillidskultur i stor grad er overlevet to generationer efter de er kommet til USA. Og når vi er tilbage til 30'erne, så er vi altså før den moderne velfærdsstat. Og en vigtig detalje til lytterne her. I første afsnit der havde vi Stefan Slyk massen på besøg, og der snakker vi om, hvornår opstod velfærdsstaten egentlig og den, den klare konklusion er, der, at det er altså, at velfærds, altså velfærdsstaten er et efterkrigsprojekt, og man kan i højeste grad snakke om, at det er udviklingen gennem 50'erne, 60'erne og 70'erne. Så altså de her familier fra 30'erne og 40'erne, de kommer så, som du siger, før, at velfærdsstaten overhovedet blev udviklet. Ja, vi kan faktisk virkelig på en måde tage det endnu længere tilbage, fordi der, der er en mulighed for i den amerikanske folketælling, der census, at prøve at kigge på hver stat, hvor kom folks familie oprindeligt fra. Øh, og så kan man altså regne ud, hvor mange kom fra højtillidslande, eller lande, der er højtillid der, hvor mange kommer fra lande, der har lav tillid der osv. Og det giver faktisk en ret god forklaring på, hvorfor nogle stater har mere tillidsfulde befolkninger i dag end andre stater. Altså, den mest tillidsfulde stat i USA i dag, det er North Dakota. De har 62 procent tillidsfulde. Det er stort set det samme som Sverige. Og det skal ikke af, at 40 procent af alle familier i North Dakota kan spore deres familiehistorie tilbage til et af de nordiske lande. Der er også et andet studie, der er ret interessant, der peger på noget af det samme. Men her kigger man på generationsforskelle i Danmark. Ja. Kan du prøve at forklare det studie? Ja, til er Et af de problemer, vi har haft, når vi siger, at den sociale tillid er meget, meget stabil, det er, at når man kigger på Danmark, så kan man godt se, at tilliden er steget hen over generationerne. Så det ser ud til at modsige det her. Men sidste år var der en dansk forsker, der præsenterede en ny forskning, der peger på, at meget af det tillidstab, som, som ser ud til at have, have været der i den gamle generation, det har at gøre med besættelsetiden. For det han fandt, det var faktisk, at lige præcis den, den generation har lavere tillid, jo tættere de boede på et Gestapo-hovedkvarter under 2. verdenskrig, altså hvor de har været mere udsat for, for tysk undertrykkelse, men også har boet i et, et samfund, hvor der var flere stikker. Så dem, der boede langt fra Gestapo-hovedkvarteret i 2. verdenskrig, ser ud til at have tillid, der er den samme som de næste generationer. Så i virkeligheden det, der ligner sådan en, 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 tillids, øh, en, en tillidsopbygning efter 2. verdenskrig i Danmark, er nok fordi, at del af 2. verdenskrigsgenerationen havde lavere tillid både end deres børn og deres forældre. Så hvis jeg lige opsummerer hele det segment, vi lige har været igennem her, så kan vi sige ret lidt om... Lige præcis, hvor tilliden stammer fra, men vi kan med ret stor sikkerhed sige, at fordi at den kom før velfærdsstaternes udbygning, så kan vi i hvert fald sige, at det er nok ikke er velfærdsstaten, der skabt det. Hvad siger forskeren til det? Ja, det, er ikke, det, er ikke, det tror jeg det er, ikke, det er ret sikkert, for vi, vi kan spore den tilbage til før noget som helst den politik begynder at blive indført. Mm -hmm. Så er der også en anden forskningsmæssig diskussion, jeg synes er ret interessant, og øh, hvor jeg ved, at du også har, har, har taget del i den. Det handler om, hvorvidt at øh, tillid er noget, vi skal øh, tænke som et øh, kulturelt eller et erfaringsmæssigt fænomen. Ja, ja. Vil du prøve både at sige, hvor, ja. hvor ligger du i den diskussion, men også hvad er forskellen på dem? Altså, jeg hælder nok mest til den kulturelle side. Øh, Diskussionen er, om det, om det er en del af den kultur, vi deler med hinanden, eller om det er noget, man lærer, når man vokser op. Øh, og det, det er ret vigtigt, fordi hvis det er noget, man lærer, aktivt, øhm, så er det noget, man kan gøre noget ved, også politisk. Og så kan man påvirke tilliden. Hvis det i højere grad er et kulturtræk, som vi, vi deler med alle andre, så bliver det utroligt svært at gøre noget ved. Så det er faktisk en, en, ikke bare en faglig diskussion, men det er også en faglig diskussion med nogle politiske implikationer. For der er mange, der, der meget gerne vil have, at det her vil være et problem, som vi kunne gøre noget ved altså når man, når man ser, at det kun er omkring 5-6% i Brasilien, der stoler på andre mennesker, så vil man utrolig gerne kunne gøre noget aktivt. Og hvis det er et kulturtræk, så bliver det meget, meget svært. Ja, så du vil for eksempel ikke kunne implementere Dan Danmarks politiske program i Brasilien, øh, og så have øh, lige så høj tillid, som vi har, og vejsvedbåder og sovende babyer på gaden osv. <laughs> det, det, det fungerer ikke, siger du, fordi det handler simpelthen om, hvilken kultur man er vokset op i, og den ligesom kulturelle læring og historie, der ligger gennem ja, generationer. Ja, og altså, det er det, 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 altså... En af grundene til, at jeg hælder mere til kultur, det er, at noget af det, vi ved fra blandt børnepsykologi, det er, at den en basalt til fremmede mennesker, er noget, børn kopierer meget tidligt fra deres forældre. De første 3-4 år måske. Altså før vi kan sige, at de sådan aktivt lærer noget. Og så, så, så bliver det sådan et kulturtræk, som, som de, øh, om de ved eller ej, kommer til at bære videre til deres børn. Det er ret interessant, det du siger med de politiske implikationer. Øh, tænker du, at det er fordi, at hvis det er et kulturelt fænomen, så er det politiske tiltag og regulering og, og, og hvad end man kunne finde på her fra på Christiansborg. De tiltag vil givetvis koste mange penge med velmenende intentioner, men det er grundlæggende super svært at gøre noget ved at ændre på de her tillidsniveauer. Ja, det er det. Er det. Altså, der, der har været en del. Altså, vi ved for eksempel, at tillidsniveauet øh, hænger temmelig klart sammen med, hvor godt retsvæsenet fungerer. Og derfor har der så været en del, der har tænkt over, at jamen, måske så så gør retsvæsenet vores liv sikrere, og så kan vi tillade os at stole mere på andre mennesker. Det, det, det vil være noget, man kan gøre noget ved. Det er også noget, der, der i høj grad er gjort noget ved i en række lande i verden. Problemet med det er bare, at så, så er tilliden kun en risikovurdering. Hvis, hvis det ikke er en risikovurdering, men i stedet for, at, at den tillid, vi har, det er, at vi har tillid til, at folks motiver er ordentlige. Så, så er det ikke noget, man kan på samme måde gøre noget ved med retsfasen. Altså. Mm. Så, så det er ikke kun en politisk ambition, at man skal gøre noget aktivt, som koster nogle penge. Det kan også være en politisk ambition, at man skal holde fingrene fra noget for at undgå, at man, man ødelægger tilliden. Men altså, når vi ser, at den er meget, meget stabil over tid, og, og, og ser øh, Bærger og Ørvalds øh, studie af svenske expats, der, der kan man se, at svenskere tager ud i verden og, og blive ved med at have den tillid, som de ligesom, øh, lærte mm. derhjemme, uanset hvad for et slags retsfæsning de ender med at have der, hvor de bor, så er det altså svært at sige, at det, det her det er noget, man lærer. Mm. Øhm, en anden fors dansk forsker, der også har kigget meget på tillid, er Gert Tengård Svendsen. Ja. Øh, og, og han siger jo, at, at nu har vi snakket om, at, at tillid ligger forud for velfærdsstaten, men han siger at helt generelt, så ligger, er tillid rigtig vigtigt for øh, de lande, altså skandinaviske lande, Danmark også, vores generelle succes. Formøse famøse politolog Putnam har også lavet et, et, studie, der, der peger på noget af det ja. samme. Hvilke andre parametre end for eksempel at opbygge velfærdsstat gør tillid også muligt? Hvorfor er det godt med høj tillid? Altså det, det, det er godt med høj tillid, fordi at allerførst, så vil vi sige som sådan forsker, at det, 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 reducerer transaktionsomkostningerne. Altså det skal det, du lige det, forklare det er, til vores er, lytter, tænker jeg. <laughs> en, en af de nemmeste ting at se på det, er, at hvis, hvis man laver en, en, en aftale med en virksomhed om at levere nogle ting, så skriver man en kontrakt i Frankrig og i Tyskland også osv. Og Der er rigtig mange af den slags ting i Danmark, hvor man ikke engang behøver at skrive en kontrakt. Altså, hvor, hvor man, man aftaler det og giver hånd, og så er det ligesom det. Og kontrakt er faktisk dyre. Ikke bare det, at man skal have jurister eller eksperter til at skrive kontrakten, men når man for, har kontrakten, så bruger man ressourcer på at tjekke, at begge parter overholder den osv. Så hvis man kan stole på hinanden, øh, så er det simpelthen billigere for alle involverede. Det er mere effektivt ikke at have den kontrakt. Og den slags øh, muliggør tillidskulturen i de nordiske lande, at man laver rigtig mange ting uden kontrakt. Øh, og der er ma mange andre ting. Altså, hvis man ikke stoler på sine medarbejdere, så bruger man relativt mange ressourcer på at tjekke, at de gør deres arbejde ordentligt. Hvis man kan stole på dem, så kan man spare en masse ledelsesomkostninger. Så det er altså masser af sådan nogle uh, second-order-effekter, altså alle mulige ting, vi måske ikke lige tænker over, der er knyttet til tillid. Ja. Det er noget, vi bare kan se, at lande med højere tillid, de, de gør sig bedre i. Det, ja, det ja. kan man altså. Vi, vi, kan, vi kan også se, altså, uh, jeg har en, en god ven i Nijmegen, der hedder André van Horn, som for nogle få år siden pegede på, at at eksportvirksomhederne specialiserer sig i noget andet, når man er i sådan en højtillidskultur. De specialiserer sig i, i design eller kvalitet, eller noget, som man ikke bare kan skrive en kontrakt og så overholde i retsvæsenet. Så det er, det er måske en af grunden til, hvad vi eksporterer til resten af verden. Så det kan, også, altså, høj kan man måske også bidrage til økonomisk vækst. I, uh... det, det er, det, er det jo noget af det allerførste i 1997. Uh, uh, Steve Nack og Phil Kiefer uh, udgav en artikel der som virkelig revolutionerede vores syn på de her ting. Deres pointe var lige præcis, at det her er forbundet på lang sigt med økonomisk vækst. Man bliver rigere af det. Mm. Øhm, vi har kredset en lille smule om det, og der er jo en, en anden forklaring på tillid, som øhm, forekommer ret kontroversiel, mm -hmm. som handler om øh, homogenitet. Altså, ja. kan, kan vi, Hvad kan vi sige inden for forskningen her? Altså, betyder det noget, at et land består øh, af en nationalstat, og at der ikke er for meget splittelse mellem øh, befolkningerne? Æh, det troede man engang. Uh, og det, det var en god, det var, der var god grund til at tro det, fordi med de relativt få data, man havde i 90'erne, der så det ud som om, at etnisk mere homogene lande var mere tillidsfulde. Men i takt med, at vi har lært mere, og i takt med, at vi har fået undersøgt fra langt flere lande, så har det vist sig at være forkert. Altså hvis man tager de nordiske lande ud af regnskabet, så er der ingen som helst sammenhæng. Uh, vi er mere tidsfulde, ikke fordi vi er etnisk homogene, men fordi vi er nordiske. Så det ser ud til i langt højere grad at handle om, hvor folk kom fra, end at de er anderledes etnisk. Jeg spørger, fordi det har været en stor del af den politiske debat, og ja. vi har også hørt Mette Frederiksen tale om det her med sammenhængskraft i landet, og kunne stole på hinanden, og vaskekældre og bajsvedboder, ja. og hvad ved jeg. Men som jeg hører dig udlægge det, så handler det i højere grad om, at hvilken kultur man kommer fra kan sige noget om, eller hvilket land og hvilken kultur man kommer fra, ja. det kan sige noget om, hvor tillidsfuld øh, man er. Men danskerne bliver ikke mindre tillidsfulde af, at der kommer flere indvandrere ind, lige så vel som du siger, at svenske expats ikke bliver mindre tillidsfulde af at flytte ud. Nej, fordi altså, man, man kan også se, at, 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 at der kommer øh, indvandrere til Danmark og lærer vores land at kende. Og det betyder i virkeligheden også, at langt de fleste af dem lærer at man kan stole på danskerne. Så de opfører sig både tillidsfuldt og tillidsvækkende over for danskerne. De kan nogle gange opføre sig anderledes over for hinanden. Men det, er sådan, der er nogle sjove ting, altså Bosnierne for eksempel, kom fra et borgerkrigshavet ekskommunistisk land. Altså, vi vil regne med, at det er virkelig, virkelig, virkelig et lavtillidsland. Og det er Bosnierne også i dag. Men Bosnierne i Danmark, Lært at læse vores koder meget, meget hurtigt, så de er velintegreret og opfører sig som andre danskere i dag, øhm, selvom de kommer fra et land, som vi vil tro, at jamen det, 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 de er nok ikke særlig tillidsfulde. Øhm, så man kan nogle gange se, at visse indvandrergrupper integrerer sig fint, fordi de lærer, hvordan det danske samfund fungerer. Og der er visse indvandrergrupper, som af forskellige grunde ikke gør det. Vi har været inde på, hvor robust at den sociale tillid egentlig ja. er. Øhm, hvordan har udviklingen været? Nu siger, siger du, at Danmark ligger på ca. 70 procent. Ja. Hvordan så det ud i 90'erne? Hvordan så det ud i 60'erne? Det har <coughs> været lidt inde på generationsforskelle, men kan du sige noget om, om altså, det? Er, udviklingen? Den allerførste undersøgelse, vi har, er fra 79. Og jeg tror, den hedder 56 procent eller så videre. Men det er, den, er, den er jo så, ved vi efterhånden nu, øh, domineret af de her folk, der er vokset op under 2. verdenskrig, hvor mange af dem er god grund mistede til, til deres medborgere. Mm. Øhm. Så altså Danmark er det de her få lande, hvor man kan se en klar stigning. Estland er jo et af de andre, hvor man kan se en klar stigning. Sjov ved Estland, det er, at, at den her stigning i tillid er kun sket blandt etnisk, øh, estisk talende estere. Den er ikke sket ske blandt de russisk talende æstere. <laughs> Det er russisk-talende, Estland bliver ved med at være ligesom russerne tillidsmæssigt. Så det, det er, det er, i Estland kan man se de her to kulturer splittet ud fra hinanden. Jamen, øh, det, det er spændende studier alle sammen. Mit sidste spørgsmål, og vi har jo nærmest kommet ind på det allerede, det er, ja. kan man overhovedet gøre noget politisk for at enten øve vores tillidskultur, eller i det mindste bevare den? Altså, jeg tror, jeg tror, man kan. Det man kan gøre, det er at lade være med at blande sig alt for meget. Den er, den er meget meget stabil, og når man kan se at, at den har overlevet generationer i USA, øh, så, så er det noget som man ikke behøver at at prøve at gøre rigtig meget ved positivt, men man kan lade være med at at, at blande sig alt for meget. Altså øh, det, det store problem vi kan se, det er at de tidligere kommunistiske lande ødelægger tillid. Så Tyskland er et godt eksempel. I Vesttyskland, som ikke blev kommunistisk, er der omkring 40 procent, der mener, at man kan stole på andre mennesker. I Østtyskland er der 25 procent. Og det er altså over 30 år siden, at landet blev genforenet. Så hvis man holder fingrene fra folks privatliv, så sker der i hvert fald ikke noget negativt. Så tillidskulturen er robust. Det er lettere at destruere den med politisk indblanding, end, end det er at bygge den op politisk. Det er en interessant læresætning, synes jeg, vi kan tage med os her. Jeg vil sige uh, tak, fordi du kom, Christian Bjørnskov. Det har været super interessant. Og uh, til lytterne eller seerne. Så i næste episode har vi besøg af Martin Aarup, der taler lidt om uh, den velfærdsstatens uh, tilblivelsesmyte. Om hvorvidt den uh, måske sådan har aner af at være en religiøs skabelsesretning. Det bliver også super spændende. Uh, men uh, tak for i dag.